Leporello. Business is our pleasure. Let us do it to you. Fra eksklusiv bogholderipartner har vi transformeret Leporello til en aktiv spiller på markedet og tilbyder i dag en bred vifte af ydelser. It's not who you are, but how you come. Vores rådgivning bygger på mapping, alignment, employee value proposition og deliverables. Make them beg for more. Med RTT, CBS og Neuro-Labile Programming har vi positioneret Leporello som markedsleder inden for submission drive og compliance. It's all about penetration. Leporello er fremtidens svar på high performance, me-branding og return on behavior. It takes two to climax. Leporello, turn business into pleasure.